Hvad er innovation? Er det en helt ny idé, der revolutionerer måden, vi lever på? Drengene ved det ikke. Eller gør de? Et toilet? En akrobat? En, der tisser? Ingen bukser? At drikke vand? Stadig ingen bukser. Altså, ingen bukser. Den er svær. At tænke? At sidde? At bade? At ryge? At flyve? Eller bare at være til? Drengene har nu fundet ud af på deres lange eventyr, at innovation kan være alt mellem himmel og jord, hvor kun kreativiteten sætter grænser.